Stødte tidlig i morges i tæt tåge sammen med et finsk containerskib syd for Rødbyhavn. En kvindelig medarbejder på den danske færge blev kastet i vandet, og DSB siger, at hun må anses for omkommet. Ulykken skete kort før klokken 4 i morges. Der var 30 besætningsmedlemmer og 14 passagerer ombord på den danske færge. Færgen, der har vigepligt for alt, hvad der kommer fra højre, blev ramt i netop højre side af det finske skib. Der blev slået et stort hul i færgen, og en kvindelig medarbejder i færgens supermarked blev slynget over bord. Hun er endnu ikke fundet. En af vores kvindelige ansatte i færgerestauranten faldt ved sammenstødet. Hun var ansat i supermarkedet ud igennem det hul, der var ved i skibssiden. På trods af eftersøgning fra de skibe, der kom til stede, meget hurtigt, er hun ikke fundet og må anses med de temperaturer, der er i vandet for tiden, at være omkommet. Der udbrød brand ombord på det danske skib. Den er nu slukket, og færgen er slæbt ind mod land, hvor den står på grund knap 3 km fra Rødbyhavn. I DSB vil man ikke udtale sig om de nærmere omstændigheder, før der har været holdt et søforhør. Et psykologisk krisehold er i Rødbyhavn for at hjælpe de chokerede passagerer og besætningsmedlemmer. Færgen har fået store huller i skroget under vandlinjen efter kollisionen med et fragtskib i Femern Bælt i går. Færgen står hårdt på grund. De nederste dele af færgen er fyldt med vand, men den kan reddes. Det er i dag blevet klart, at DSB-færgen dronning Margrethe den anden var kendret og sunket, hvis den ikke var sat på grund ud for Rødbyhavn i går. De forløbige dykkerundersøgelser i dag har vist, at der er slået store huller i færgens skrog under vandlinjen. På togdækket stod der i eftermiddag 1,5 meter vand. Der er fyldte godsvogne og lastbiltrailere på det nederste dæk. DSB skønner, der er strømmet mindst 15.000 tons havvand ind i færgen. Da DSB-færgen kort før klokken 4 om morgenen blev ramt af det finske fragtskib, blev færgens supermarked knust. Samtidig opstod der brand ombord i færgen. Det var her i supermarkedet et kvindeligt besætningsmedlem arbejdede, da hun i kollisionsøjeblikket blev slynget ud gennem et vindue og forsvandt i havet. I dag er kvinden erklæret for omkommet. Ved sammenstød med det langt større finske fragtskib blev DSB-færgens styrbords side ødelagt 4 meter ind i færgen. Braget fra de stålplader, der sprang ved kollisionen, har omgående sat besætningen i gang med det sikkerhedsberedskab, de kender fra ugentlige øvelser. DSB har netop gennemført en række kurser for at skærpe sikkerhedsorganisationen, men ved dronning Margrethe den andens havari skete det, mange havde frygtet. En række problemer, og alle på én gang. Et besætningsmedlem var faldet over bord. I koldt vand, i mørke og tåge, eftersøgningen skulle i gang. Dronning Margrethe den anden tog vand ind og begyndte at synke, og der var oliebrand ombord. 14 passagerer og en del af den 30 mand store besætning skulle evakueres. Ved kollisionen var begge redningsbåde i styrbords side ødelagt, og da færgen samtidig begyndte at hælde til siden, blev det umuligt at få redningsbådene i vandet i den anden side. Tæt tåge gjorde det umuligt at få redningshelikopter til hjælp. Men flere skibe kom hurtigt til ulykkesstedet, besætningen fik løst problemerne og sat skibet på grund, før det sank. Det tragiske resultat er, at et besætningsmedlem omkom, men en analyse af ulykken vil nu resultere i, at sikkerhedsberedskabet gennemgås igen. Spørgsmålene, der svirrer i danske søfartskredse, lyder: hvad ville der være sket, hvis der havde været 1.400 passagerer ombord i blæst og høj sø? Årsagen til ulykken skal findes ved søforklaringen, der begynder næste fredag.